Jeg starter lige en timer her, så jeg kan se undervejs, hvor mange minutter jeg er inde. Yes, jeg vil fortælle lidt om lys. Lys det opfører sig som bølger. Altså lysbølger, og de her lysbølger, det er elektromagnetiske bølger. Og lysbølger, det bevæger sig, altså lys, det bevæger sig allerhurtigst gennem et vakuum. Det her, der hedder et vakuum. Og et vakuum, det findes for eksempel ude i universet, hvor der altså er tomt rum, øh, som er uden atomer og uden molekyler. Øh, og lys kan selvfølgelig også bevæge sig igennem andre medier, som for eksempel luft og vand. Og lige nu bevæger lyset sig igennem det medie, der hedder luft. Formodentlig. Jeg ved jo ikke, om du sidder under vandet og ser den her video. Ja, og i det her vakuum, som jeg snakkede om før, det er der, hvor lysets hastighed bliver betegnet, fordi at det er der, den ikke bliver standset af nogle molekyler eller atomer. Yes. Så har jeg en lille fin tegning her med nogle bølgebegreber. Jeg kan lige det hvis vi nok, du kan godt se. Øhm, ja, jeg har en bølgetop her og en bølgedal. Det er simpelthen det højeste og ja, det laveste punkt på en bølge. Og så har jeg, bølgelængden her. Og bølgelængden, det er simpelthen afstanden fra en bølgedal til en bølgedal, eller en bølgetop til en bølgetop. Og kortere bølgelængde, det vil sige højere energi, eller højere frekvens. Ja, så har jeg amplituden her, som er det maksimale udsving fra midterstillingen. Og høj amplitude, altså hvis den her bølge var længere op, det vil sige en mere kraftfuld bølge. Og lav amplitude, det vil sige en mindre kraftfuld bølge. Og så har jeg til sidst frekvens. Ja, og det er for eksempel her, der er frekvensen 3, fordi at på 1 sekund, der er der 3 bølger. Så det vil være 3 hertz. Hvad hedder det? Ja, så vil jeg fortælle lidt øhm, om vores forsøg med gitterligning, som jeg vil tage udgangspunkt i her. Øhm, hvor vi lavede det her med noget laser, noget lys, der skulle passere gennem gitter. Og det der skete, når de passerede gennem gitteret, det var, at bølgerne spredte sig og interfererede med hinanden. Og interferens, det kan enten være konstruktivt eller destruktivt. Og i det her tilfælde, som var vores forsøg, der var det konstruktivt. Og konstruktiv interferens, det vil sige, at når bølger de mødes og forstærker hinanden. Og det gør de, når bølger de svinger i takt, altså i fase. Ja, så mødes de og forstærker hinanden. Og det der vil sige, at de forstærker hinanden, det er, at amplituden den bliver højere. Den, som jeg snakkede om før. Amplituden. Ja, og i det her forsøg, der har vi selvfølgelig det synlige lys. Og der har jeg også tegnet en fin lille tegning med det elektromagnetiske spektrum. Hvor vi har gammastråling, røntgen, ultraviolet lys, det synlige lys, infrarød og mikrobølger og radiobølger. Hvad hedder det? Og det, som også mennesker kan se, det er det synlige lys, som jeg har tegnet hernede, som altså er fra 400 nanometer til og med 700 nanometer. Og i vores forsøg med gitterligning, der bruger vi en laser, som har altså næsten helt op til på ultraviolet lys med 400 nanometer, og den røde laser, som er næsten helt op til infrarød med 700 nanometer. Hvad hedder det? Ja. Og i vores forsøg, der er der selvfølgelig det her, som jeg snakkede om før, med konstruktiv interferens, hvor at amplituden bliver højere. Ja, hvad hedder det? Det var det, jeg havde. Jeg håber, du kunne se og høre det, jeg sagde. Mindre du sidder under vand, som jeg sagde før. Så kan det være, at lyset bevæger sig lidt langsommere. Yes.